Dit barns hoved er mest blødt de første 4 måneder. Det er derfor vigtigt, når dit barn sover, at det ligger på ryggen med hovedet skiftevis til højre side og til venstre side, for at undgå, at dit barn får et skævt baghoved eller et fladt baghoved. Du kan med et stykke legetøj markere i sengen, hvilken side dit barn sov med hovedet til sidst. Det er ligeledes vigtigt, at dit barn kommer på maven, når det er vågent, og øver sig i at løfte hovedet og blive stærkere i nakke og ryg. Det kan du gøre på flere måder. Du kan lægge barnet på dit bryst. Barnet kan også ligge på maven og lege med støtte på sine underarme ind foran kroppen og dig foran, så I kan få øjenkontakt. Du kan stimulere dit barn ved at kile lidt på nakke og ryg.